Velkommen til filmskevirkemidler.dk. Film er noget, alle kan lave, men det kræver viden, forarbejde og indsigt, hvis man ønsker et godt resultat. Okay, det der skal ske her, det er scenen, hvor du finder ud af, at du har mistet din pung. Okay? Filmskevirkemidler.dk forklarer dig en masse om, hvordan man producerer og analyserer film. Og så skal I så stå her. Okay, så du står og det helt afgørende er, at for at få lavet en god film, skal hele filmprocessen være grundig og gennemarbejdet. Det er så vigtigt, at du sørger for, at du har dem begge to inde i billedet. Okay? Ja. Og for at kunne komme godt igennem hele filmprocessen, skal man kende til filmens sprog. Skuespiller klar? Det kalder vi de filmiske virkemidler, og det er det, disse filmklip og denne hjemmeside vil fortælle jer om. Du vil lære om de filmiske virkemidler ud fra tre forskellige film. Den ene er den Oscar-vindende kortfilm Helium, der er instrueret af Anders Walther. Filmen handler om drengen Alfred, der er indlagt på hospitalet med en livstruende sygdom. Den anden film er den danske kortfilm Beast. Hvor Benjamin? Instrueret af Lars P. Arndt. Denne film er en alvorlig fortælling om drengen Benjamin, der forsøger at bremse sin fars onde handlinger over for moren. John, han skal hvor hente. Er Kenzo? Den tredje er elevfilmen med titlen Fej. 3, 2, 1, værsgo. Den er lavet af fire elever på Lisbjergskolen ved Aarhus. De filmiske virkemidler vil blive præsenteret for dig på følgende måde. Hvorfor er han blevet flyttet? Først får du et klip fra Helium eller Beast. Det vises to gange, og her bliver du præsenteret for det virkemiddel, der benyttes i det valgte klip. Herefter ser du samme virkemiddel fra elevproduktionen Fej. Først vises det, hvordan eleverne har optaget filmen, og bagefter vises resultatet fra elevfilmen. God fornøjelse med at bruge filmiskevirkemidler.dk.